Hej alle sammen, DJ Louis her. Jeg skulle lige trukket i mit køkken, og det er af den ganske simple grund, at jeg kokkererer lidt på noget nyt. Et nyt edit? Hvad hedder sådan noget? Hedder det et cut edit? Mashup? Et nyt bootleg, et nyt mashup, kald det hvad I har lyst til. Det bootleg er House of Pain, Jump Around. Det ligger på min SoundCloud, og så er der sgu også et download link. Jeg håber I alle sammen vil prøve at tjekke det ud. Det handler om at hoppe for helvede! Sådan hop! Ting, ikke? Del det. Lyt. Kommenter. Den kunne jeg godt tænke mig, hvis man hører. Det må være den fedeste måde at starte fredagen op på. Jeg er helt op at køre. Og så del lige den her video. Del den her video. Husk at like DJ Louis fangruppen her på Facebook. Derfor så smider jeg også lige et download link til den, hvis man gerne vil have den downloadet. Jeg ved ikke hvorfor nu om dagen. Hvad fanden skulle man downloade den for? Nu om dagen der streamer man jo bare. Og I kan streame den fra min SoundCloud. Som jeg også godt lige må synes godt om. I må meget gerne kommentere på nummeret ind på SoundCloud. Hvis I synes, det er fedt, så sig det er fedt. Det bliver fucker. Hvis I synes, det er pis, så lad være med at sige noget, for det er altid ubehageligt. Ja, beskidt, motherfucker. Vi skal have en konkurrence, for fanden. Del den video her med alle på jeres Facebook, så trækker jeg lod om 200 kroner på MobilePay til en eller anden sej gut. Eller gutinde. I aften, fredag, der spiller jeg sammen med nogle af mine venner på Study Lounge i Flensborg. Jeg håber, vi ses i aften i Tyskland. Study Lounge, DJ Louis and Friends. Og i morgen, så spiller jeg i morgen til Borg Byfest. Der spiller jeg fandme i Borg. Borg hedder det. Til Borg Byfest. Sand, jeg glæder mig. Til Borg Byfest. Jeg har endda taget sol og alt muligt bare for at stå skarpt til Borg. Der kommer vi også tre DJ's, og jeg lover, vi har en eneste ting in mind. Vi køber konfetti-rører. Vi skal også have konfetti. Og det er vælt hele pisset. Tak fordi I er de bedste i hele verden.